Okay, så er vi til muslingeaften. Har du noget at sige, Oscar? Niks. Niks. Karin? Det var... Ja, vi er ret stolte af at eje en muldgryde. Ja. Det skal stå rigtigt. Vi zoomer lige ind. Sådan, det er multes. Det er min. Muld. Min. Og så, når man spiser... Har I været i Belgien? Nej. Nej, jeg har været i Bruxelles, hvor... når man spiser dem der, så får du simpelthen sådan en kæmpe stor hagesmæk. Ja. En plastik hagesmæk. Med sjove tegninger og noget. Det er sådan rigtig sjovt. Nå, skal vi se? Rigtig Vi kigger. Så er der sauce nede i bunden noget. Okay, dog. Vi starter med det her. Det er nok det vigtigste. Det er håndklæderne. Håndklæderne. Hvorfor en større end mig? Nej. Håndklæder. Er der flere, der skal have håndklæder? Ja, tak. Ja, tak. En herovre til nogle mand. Merci. Den store overskæg. Jensen. Der er der ikke noget overskæg. Ja, meget lidt tæt på. Muldaften. Hvor vil vi begynde? Michael er. Så står han der. Lad os Jeg stiller den herned. Og der kom cirkus, fordi så kørte en anden bil rundt og sagde et eller andet, men jeg har ikke set noget.